Nossa, então. Direto, esquece de coisa, porque snipers falam. Fit, you have so much ping, man. Ah, vi skal ind i cirklen. Tag over til den anden butik, ikke? Mhm. You survived, good job. Åh, ham. Fælish. Han er sniper med herfra. I'll check round here. Ah, der er en lige hernede. Vent, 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 vent. Vent på, vi får fælish. Vent, vent, ikke pik, du kan blive sniper. Tak, Allah, jeg fælder. Jo. Der står også en lige her. Hvor er de hen? Det er dumt at sige. Hvor har jeg ramt den af? Going over here. Der var også en lige heroppe. Okay. Skal vi tage de her? Lad os tage de her dig her. Fedt, hvad skal vi købe? Enemy UAV overhead. Jeg ved det ikke. Armor væk. Ikke pik, ikke pik, ikke pik. De krimmer mod hinanden, de her jo. Ja, ja. Vi har den der bil, ikke fedt? Vi tager den der bil bagefter. Ha? Ja. Pas på ham der bag. Vi har mange penge, Walla. Ja, Walla. Ellers ikke dø med alle de penge. Der er flere med bil. Åh, jeg vil snart være en anden. Kom ned, kom ned. Ja, okay. Løgn, man. Jeg blev snart ved to forskellige hold, og... Okay, vi er her. Det er min penge, hvis du kan. Jeg kan ikke, så er du så rejst. Rejst. Er du gulag? Ja. Åh, kæft, hvor kører du. Assault rifle here. Enemy UAV overhead. Så tag min kilo. Jeg skal nok tage den der felt, ha? Det er op til dig, Walla. Jeg er bare dårlig med falder, man. Hvad? LMG here. Ah, er der også den der? Ja, jeg skal nok tage den. Hvad er det for et våben? Det der. Den er ikke så god. Hvad? Et klamt sigte på den, Walla. Er du sikker, at du kan spille ja, med ja, den der? Ja, ja, ja. Her fedt også. Ja, sgu da. Det er altid noget. Rønne, det er altid noget, du ikke døde. Mit kæv her. Ja, hvor... Det er fint, det er fint. Uha, den sigter hurtigt. Er det kilo, det her? Ja, fedt. Det er min kilo. Jeg har bare shake. Spillet solo, du er squat, ikke? Min ven og sådan noget, ikke? Fedt, jeg fik 16 kills med den. Det er ikke for sjov, den der. Skal vi sætte til butikken, Pep? Hvordan? Ja, kom. Men det er som om, jeg har hørt nogen der, ha? Kan du sørge, at jeg rammer nu? Baby. Jeg prøver at hjælpe. Fedt. Kan du droppe en lap? Jeg kan bare tjekke. Voila, manden ikke. Jeg kan se fire efter. Der er også den her. RTB for resupply. Jeg kan tage flere om. Thanks. Hvor er den her? Åh.
Så ham der ikke, han er oppe på taget. Enemy UAV overhead. Hente liv. Åh, oh, knocket! Ikke du ham? Ja, sikkert. Åh, der er en til, der er en til! Ja, han har låst sig selv op. Den ene har låst sig selv op. All good. Alla det sygt, la. Jeg blev snappet en hit, den. Pas på, der var en i det der vindue lige til højre. Jo. Alla var. Han løb. Hvor løb du ikke derhen? Næse. De har selv røg. Undskyld Lara, fedt, undskyld fedt. Så er det bare der, jeg fik fedt lige. Det er så meget slukker. Hvad? Bare slukker. Valla, det var fedt, så er det bare jeg flækker de der to. Valla, det var sindssygt fedt, hvor han gemte. Valla, valla. Åh, det er rigtigt. Ah, så er det.